Som det ses i forgrunden af billedet, var kun springbassinet begyndt at rejse sig fra fundamenterne af det fremtidige bycenter. Men arbejdet skred stille og roligt fremad i løbet af foråret i år. Billedet her viser, hvor langt man trods sneen var nået den 21. januar. Væggene til springbassinet nærmest i billedet, det var færdiggjort den 30. januar. I baggrunden ses ATZ til højre, Ishøjplanen til venstre. Samme dag ses svømmebassinet. Den 7. marts tegner billedet af den færdige svømmehal sig lidt tydeligere. Og den 2. april begynder placeringen i forhold til bycentret at tegne sig. S-togstationen ses forrest nederst i billedet. Dette billede er fra den 5. april. Og dette luftfoto er taget den 16. april. Da vi efterhånden nåede til den 25. april, var også taget lagt på. Og søndag den 1. maj så billedet således ud. Hallen er centralt beliggende tæt ved kommunens store bebyggelser og tæt ved både S-togstation og busforbindelser, så alle indbyggere i Ishøj skulle have gode muligheder for at komme til og fra svømmehallen. En af de stærkeste drivkræfter bag hallens tilblivelse har været borgmester Per Madsen. Vi var jo i den situation, at vi først havde besluttet her i Ishøj, at vi skulle bygge vores bycenter. Og de 2 arkitekter, som vandt denne bycenterkonkurrence, det var Svend Bjørn og Peter Holm Nielsen. Disse 2 arkitekter tegnede projektet om svømmehallen for Dansk Totalentreprise, og dermed var de vindende arkitekter i den arkitektoniske udformning, som vores svømmehal fik. Den matcher og falder rigtig sammen med Ishøj Bycenter, og vi kan her, hvor vi står, se, at de røde mursten, der bliver facaderne, også er de samme, som går igen i bycentret. Vi kan se, at fladerne vil blive dækket med skifer, også som i bycentret, så vi får en arkitektonisk helhed i bycentret med svømmehallen liggende som den ene vindbeskyttende side for den store byhave. Vi skal nu tage dem med på en tur, der giver en lille smule anskuelsesundervisning i, hvad vi hver dag oplever, når vi passerer Ishøj Bycenter. Ligesom vi kommer med toget til Ishøj Station og begiver os over perronen og ned igennem stationen, så vil vi kunne gå ind i det nye Ishøj Bycenter. Billederne her viser os, hvad der allerede er kommet op at stå. Perrontunnelen, som de fleste i Ishøj jo kender, bliver en af hovedindgangene, og hen over denne vej, Centervejen, vil der gå en gangbro, der er overdækket, der fører ind til selve butikkerne, der ligger i en etplansbygning længst mod øst imod S-banen. Der bliver en del levnedsmiddelforretninger i den nye del her, og man vil komme til at passere i alt en cirka 40-20 forretninger i det nye bycenter. Det vi ser her er selve den store del, hvor man på første salen vil få restaurationsfaciliteter, cafeteria, og længere fremme i billedet ser vi Bytorvet. Langs denne facade får man et blik ind i det kommende bibliotek, som ligger ud til en stor
spejldam. Man er allerede begyndt at sætte vinduerne i. Og man kan se, at på den etage, der ligger ovenover biblioteket, er der en endnu større loftshøjde. Det er nemlig den vestlige del af de butikker, vi får ind i vores bycenter. Her ser vi midt i billedet kommunalbestyrelsens mødesal. Bygværket bliver, så vidt det overhovedet har været muligt, beklædt med rød sten. Det vi ser her, det er den næst sidste etage af de 9, der er ved at blive stillet op. Det har jo været et af de karakteristiske silhuetter i Ishøj i mange år, disse store byggekraner. Men i løbet af et par år, så er vi færdige. Der er banker, sparekasser, pengeinstitutter i det hele taget. Der er andre servicefunktioner, og der er også hovedindgangen til den kommunale administration, som nu i Ishøj bliver samlet på en central sted. Vi tager et lille vue henover, hvor den kommende byhave bliver placeret. Det er næsten en fjerdedel af Tivoli i areal, og vi ser de asfalterede, isolerede vægge på vores nye svømmehal, som er ved at blive beklædt også med røde sten. Ja, vi er gået indenfor i Ishøj Bycenter, og klokken er nu 13.03, og det er dagen før åbningen. En af de forretninger, som er rykket ind i centret, er en gammel kending fra Ishøj. Det er NB Mode. Men Jette Hansen, du er en af de gamle Ishøj-borgere. Ja. Hvor længe har du boet i kommunen? 12 år har jeg boet her. Det var dengang, der var marker, som du siger, på den anden side, ikke? Af vejen, af Køgevejen. Hvornår startede sådan set udviklingen? Det gjorde den faktisk en 4-5 år efter vi kom hertil, ikke? Der begyndte jo Ishøj Centrum og så videre frem, ikke? Det er forskellige byggeri, ikke? Hvornår startede du så som selvstændig erhvervsdrivende? For knap 4 år siden. Hvordan er de 4 år gået? På Tranekilde Strandvej. Virkelig godt, synes jeg. Vi har et pragtfuldt publikum herude. Så der har ikke været nogen problemer. Ja, hvis vi blev dernede, hvor alle andre lukkede, så skete der ikke så meget. Og heroppe tror jeg og håber jeg på, at der vil ske en hel del, fordi det er et hyggeligt og et godt center, som virkelig vil kunne køre, tror jeg. Det har jo alle faciliteter, som vi ved, ikke? Nu når man sådan går igennem gaderne her, der er både Nørregade og Søndergade og Vestergade her, ja, hvor du ligger. Ja. Og så kigger man sådan rundt, og der er en masse tøjforretninger. ATZ-markedet, den har ikke sådan skræmt dig? Nej, tværtom. Det er jo altså en helt anden side af sagen, synes jeg, fordi de er jo billige, og folk kender ATZ, ikke? Og det må snarere være noget, der trækker mere til, ikke? Det er præcis. Er det der, hvor kalder til i starten? Nej, jamen vi er ikke. Axel Nielsen, du var den sidste slagter og den eneste slagter i Ishøj Kommune indtil i dag i hvert fald. Hvornår startede du i Ishøj? Den 1. juni 1960, der åbnede jeg slagterforretningen. Og hvordan er det gået sådan
Det er gået årene. Det er gået jævnt godt fremad hele vejen igennem. Hvad så nu? Men nu sker der bare det, at Ishøj bliver sådan set flytte. Ikke? Hovedstrøget bliver flytte, så flytter vi selvfølgelig med. Og så, er det dig, der flytter med? Det er sønnen, der flytter med, og jeg flytter med som reserve. Lad os gå 20 år tilbage. Var der en befolkningsunderlag til at have en slagterforretning i Ishøj? Ja, for 20 år siden, der startede, eller for 17 år siden, der startede jo det byggeri omkring stranden, omkring Ishøjvejen og om dit husene på Trangild Strandvej. Og samtidig man havde begyndt at tale om det på den anden side af Køgevejen. Vi åbnede på det tidspunkt, hvor der var 70 nye parcelhus, der blev åbnet sammen over. Det gav grundlag af. Valby lå ikke ret langt væk dengang. Dengang var det jo buskunder, man havde. Der er det jo bilkunder, man har, ikke? Så største konkurrent på det tidspunkt, det var Valby. Og det alle folk skulle jo havde handlet et sted, da vi åbnede, ikke? Så skulle vi have flyttet dem over til os, ikke? Så vidt jeg husker, så kom den første slagter i forbindelse med ATZ-markedets åbning. Vil det sige, at I havde kunder også fra dengang, der lå Ishøj Centrum, og der lå vel også en del af parcelhuskvartererne. Kom de også ned hos jer? Ja, vi har faktisk haft fra hele omegnen, for det vi har jo også sat på både Vandensbæk og Hundi, der heller ikke har nogen rigtige slagter mere. Så de kunder har vi også haft som underlag. Fint. Du tager arven op fra din far, som har kørt forretningen ned på Trangild Strandvej og er nu blevet slagtermester her i Ishøj Bycenter. Men ikke nok med det, du er også bokser. Hvad med det nu? Kan du overkomme begge dele? Jeg håber, men kun lige til husbehov. Altså ikke de store. Jeg kan ikke komme ud og rejse mere. Det er slut. Men altså det hjemlige regner jeg med, at jeg kan holde ved lige. Er det ikke sådan lidt vemodigt at skal sige farvel til den slags ting? Jo. Faktisk fordi man var kommet så langt, som man egentlig var. Det var ved at blive meget sjovt, men så det er ikke levebrød. Er boksning ikke levebrød i Danmark? Ikke nok. Der er ikke nok. Der er for meget fodboldsvinden, tror jeg. Vi er dagen før åbningen. Den er 14:12 nu. Er du helt klar til at åbne i morgen tidlig? Det regner jeg da stærkt med. Skal du hjem og sove i aften? Det håber jeg da. Vi åbner ikke før 9 morgen. Der er også en time tid i morgen tidlig. Her i bycenteret, der har du åbnet vi må sige en stor slagterforretning. Ja. Efter forholdene at være. Er du bange for konkurrencen fra ATZ-markedet? Nej, det er jeg sådan set ikke. Jeg er sådan set glad for, de ligger der. Kan du køre med på priserne? Det skal jeg heller ikke. Jeg skal køre med på kvaliteten. Og den kan du holde? Den kan jeg holde, og det lover jeg 100%. Rykke der. Fordi jeg hælder det der fan, ikke? Det er ikke Ja, vi står ved en bar her i Ishøj Bycenter. Det er ikke en helt almindelig bar. Det er en hypermoderne pladebar. Mogens P., eller Mogens Petersen må man nok sige. Ja. Du rykker ind i Ishøj Bycenter nu. Du har før været i Vandensbæk. Ja. Hvad sker der der? Den lukker vi, og så flytter vi det hele her til Ishøj Bycenter. Hvordan har dit marked været i Vandensbæk set over for Ishøj? Ja, vi har ligget på i et område, hvor vi sådan set har haft halvdelen af vores kunder i Ishøj, og derfor er det naturligt for os at flytte her til Ishøj Bycenter. Hvad med service? Vi tager vores serviceværksted med os,
Og det er således, at vi kører udeservice, og vi reparerer for det meste hjemme hos kunden selv. Du mener ikke, der er nogen konkurrence fra ATZ-markedet for eksempel? Nej, jeg tror ikke, for ATZ vil sådan set ikke. Det er ikke de samme kunder, vi henvender os til, og det vil nærmere være et supplement. Man læste en overgang i dagspressen eller i ugepressen, at du vil køre mere på plader og bånd og sådan noget. Er du gået lidt væk fra det? Nej, det er det ikke, for vi har udvidet vores pladerafdeling. Vi har solgt plader før, men ikke i så stor udstrækning, som vi regner med at gøre her. Vores pladerafdeling vil være fuldstændig komplet, således at vi kan klare alt inden fra sådan set har vi alle de nye varme hit. Vi går tilbage til de her pladetallerkener, der ligger her. Vi har en plade kørende herover. Er det en ny form? Ja, det er det, absolut. De der dupper bevirker nemlig, at pladen ikke ligger direkte nede på selve pladetallerkenen, og ikke opsamler så meget støv i rillerne. Hvad venter du dig af Ishøj Bycenter som helhed? Jeg venter mig virkelig meget. Jeg tror, at det bliver et samlingssted for hele kommunen med alle de faciliteter, vi har her. Der er jo kommunal administration, som flytter ind i løbet af foråret 78, og posthus og biografer. Der er jo alt, hvad man overhovedet kan tænke sig af et center.